Det bedste ved at arbejde ved Bayerholm, det er, at man har et rigtig godt socialt fællesskab. Man får en tæt kontakt til sine kunder, og så er det bare fedt at være her. Jamen, jeg synes, jeg har mange gode sociale minder med mine kollegaer. Det kan være alt fra de store fester til, at man mødes. Vi er et forholdsvis stort kontor, og det gør egentlig bare, at der er lidt flere muligheder i det sociale. Der er altid nogen, når man er 100 mennesker, som måske har lidt de samme interesser som en selv. Jeg har designet min egen karrierevej ved, at Bayerholm indførte, at de skulle bruge teamledere. Så havde jeg et ønske om, at det ville jeg gerne prøve, og det blev imødekommet. Jeg er uddannet ved Bayerholm ved Bayerholms interne trainee-forløb, og har jo fulgt i løbet af min egen udvikling i Bayerholm, hvordan vi gør tingene her hos os. Og jeg er mega glad for at have været en del af det at komme ind og være grøn i revisionsbranchen, og så få den udvikling, som man har brug for. Jeg synes, at jeg har en meget alsidig rolle hos Bayerholm. På trods af, at jeg ikke har været her ret lang tid, så har jeg fået tildelt nogle opgaver, som har været med til at udvikle mig rigtig, rigtig meget. Ja, vi har en meget aktiv personaleforening, men vi har også mange kollegaer, som selv tager initiativ til at arrangere nogle ting. Der er også nogen, som på egen hånd har taget initiativ til at arrangere en fisketur, eller man skal ud og se ishockey. Fleksibilitet, det er for eksempel i og med, at vi har 2 kontorer. Hvis jeg en dag føler, det er mest praktisk for mig at sidde i Hobro, hvor jeg også bor, jamen så er det det, jeg gør. Jeg har uddannet mig, siden jeg startede. Det har jo meget været på mine præmisser, hvornår jeg har uddannet mig og hvor meget. Og jeg har også haft brug for en pause indimellem for at stifte noget familie. På den måde synes jeg selv, jeg har haft meget indflydelse. Jeg synes, at Bayerholm Meyer Fjord er sindssygt gode til fleksibilitet. Hvis man udtrykker, at man kan nå sine opgaver, eller man måske har behov for hjælp til at nå nogle opgaver, så får man hjælp til det. Hvis man er god til at planlægge sig ud af det, så kan alt lade sig gøre. Jeg kan rigtig godt lide at rejse, og jeg kan godt lide at være afsted hyppigt. Og det har jeg mulighed for, fordi at jeg kan arbejde i en weekend eller tage min computer med hjem en aften. Jeg synes, at noget af det bedste ved at arbejde ved Bayerholm Meyer Fjord, det er vores kollegiale. Jeg synes, vores fællesskab er noget, jeg ikke har oplevet før, men jeg kan heller ikke undgå at påpege det faglige. Vi har nogle sindssygt dygtige kollegaer, og der er rigtig, rigtig stor gejst, og vi brænder for vores arbejde. Så det med at træde ind på arbejdspladsen hver morgen og virkelig kunne mærke, alle de her mennesker, de er her for at gøre noget godt for vores kunder. Det er den bedste følelse. Jeg har været med til at skabe min egen vej i Bayerholm ved at give, at jeg kom ind som elev, så var det ligesom planlagt de 2 første år, men allerede fra efter elevstadiet har jeg præsenteret, hvordan jeg gerne vil min karriere, hvordan jeg har i tankerne, at det skal gå. Om det så er en 10-årig plan eller hvad det er. Og så har jeg ligesom selv været med til at prøve at arbejde mig hen imod det mål. Jeg har haft muligheden for at specialisere mig blandt andet nogle lidt større opgaver, vi har haft, hvor jeg ligesom har startet helt fra elev, hvor jeg har kunne se, at det synes jeg det er spændende på den her opgave. Og med årene så har jeg ligesom arbejdet mig ind til at blive specialist på et enkelt område. Jeg er teamleder, og det jeg også nogle gange snakker om med de medarbejdere, der er i mit team, det er vigtigt, at de kommer og siger, hvis de begynder at kede sig, fordi vi kan altid udfordre dem. Jeg synes, at man har rigtig stor indflydelse på, hvad det er, man gerne vil, og hvor det er, man gerne vil hen. Jeg er body for en trainee, og hele det her forløb i at skulle lære min viden fra mig, har givet mig meget højere kompetenceniveau. Hvis jeg har behov for at arbejde hjemme, så har jeg som regel en arbejdsdag om ugen hjemme. Givet at vi også selv har 2 små børn, så er der også den fleksibilitet i, at jeg også kan nå hjem og være sammen med dem, inden at det bliver sen aften. Jeg har blandt andet vores store datter på 4, hun elsker at gå til dans. Så det gør jo, at den dag hendes dansehold det starter 3:30, så skal jeg ikke ind og spørge min leder om lov. Vi har oplevet den fleksibilitet i, at her i efteråret, der har vi jo haft et gammelt 70'er-hus, som trængte til en tur. Så vi valgte her i efteråret at renovere hele huset. Som formand for personaleforeningen, så bliver jeg nødt til at sige, at det sociale fællesskab, det er fantastisk. Men som kollega og som medarbejder og som ven af mine kollegaer, der vil jeg stadigvæk sige, at det sociale fællesskab, det er noget, jeg ikke har oplevet på andre arbejdspladser.